Hej og velkommen til vores præsentation af foldeteknik ifølge dansk standard og tysk standard. Vi har fået til opgave, at vi skulle lave en foldevejledning, der viser, hvordan vi folder de her tegninger. Men vi tænker, at vi forklarer, hvordan man folder tegningerne i teknikken. Og vi vil lægge ud med at prøve at starte en A4 liggende med hæfteklam eller med hæfteramme på. Og det vil sige, at man går ind på sine tegninger og kigger, og kan se, at der skal måles 185 ud, og du har 25 til den næste streg. Indimellem, den skal foldes en halv, står der. Og så har du bukketeknikken, hvor du starter, og hvad buk du tager. I A4'en, som sagt, der måler man de 185 ud til den første streg, laver et lille vandmærke, og 25 til selve hæfterammen. De resterende foldes henover, så at de to kanter mødes, og så er du faktisk færdig med den. Og hvis vi skal vise en af de lidt mere avancerede, så kan vi blandt andet vise en A3, hvor den er foldet lige præcis ligesom A4'en faktisk. Der måler man de 25 op og 185 ind, og så mødes de to på midten. Hvis vi skal gøre det lidt mere avanceret end den her, så skal vi prøve at se, hvis vi kan folde en stående med en hæfterand. Stående med huller. Her på tegningen, der kan man se, det er faktisk det samme som når man folder en liggende. Du skal have de 85 ud og de 25 til hæfterand. Men der skal dog også laves et lille mærke på 297 høj, så det svarer til en A4. Her er det dog vigtigt at bide mærke i, at det første fold er et skråt fold, for ligesom at få sine hæftehuller fri her. Så hvis vi vender det rigtigt, så vender det sådan her. Så det første buk er de 55 her. Og dernæst, så har du så det store buk, som er den der, den skal op, så det må være den vej, og så skal det deles i to, det der. Og det sidste buk du har, det er 4'eren, det er flappen ned, så den vil du folde bagover i forhold til den her. Og der er det vigtigt hele tiden at orientere sig på, hvilke retninger vi har arbejdet med. Og det gentager sig jo bare med, jo flere fold der er, jo større papiret bliver. Og det var så det, vi havde om foldeteknik ifølge dansk standard og tysk standard.